Kan vi høre ham, eller er det ligesom med lokomotivføreren om på drejeskiven? Vi må bare tage ham hænderne ud til siden. Der er kontrolchef, det er for tidligt. Vi kan ikke se ham, vi kan ikke høre ham. Vi kan ikke se, og vi kan ikke høre. Han har spist for meget. Har du hørt, om han er på vej, eller hvad? Lydmand. Ja, kontrolchef, han er på vej. Han er på vej, det er godt. Så ja. Han har hørt. Nå, der. Og så passer I godt på langt med perronkanten. Træk en lille smule tilbage. Der er nogle trinbrætter på de der gamle vogne, der stikker lidt langt ud. Så hold en pæn afstand, det er godt. Og jeg kan i hvert fald se, at vi kan komme med alle sammen i dag. Vi kan komme med alle sammen. Og Thomas kører lige så snart I er kommet ombord alle sammen, så vil jeg, at han kører ud med sin tur. Og han har spist. Han har fået noget at spise. Han er mæt, og han har fået vand og drikke, så det går rigtig godt. Og når Thomas kommer tilbage igen, så kører Susanne ud. Så kan man komme med der, og sådan går det skiftevis. En, to, tre. Thomas, kom og hjælp. Altså, hvor er I bare gode. Så kører Thomas ned. Der var ikke noget mere til det. Det er fordi, vi skal lov at have Thomas til spisen. Han skal have der løs, og han skal have vand. Det foregår heroppe. Det er selvfølgelig ved mig hernede. Og han ser jo flot og nypudset ud. Så skal vi bare have koblet på. Sådan. Ja, nu har han igen drukket for mig. Kan I se det? Så har han igen drukket for mig vand. Det var derfor, det løb over derude. Det er noget. Nå, men vi skal have det her overstået i en fart. Er vi klar til at køre, lokomotivfører? Ja. Ja, de snakker lidt om det, og det er jo fint nok. Sådan, lad os så få trukket det hele ud der, så vi kan komme videre. Er I klar, lokomotivfører? Ja, det var godt. Ja, det er den vej her. Det er ikke den anden vej. Sådan, så kører vi. Kom så derud. Kom så afsted. Afsted med. Så bliv på det. Nej. Og så gør man sådan her. Så kan man ikke mere. Det er dog forfærdeligt. Skal vi gøre det? Kom så, Thomas. Kom så, Thomas. Kom så, Thomas. Kom så, Thomas. Yeah! Så lykkedes det. Det var rigtig godt. Ja, vi tager hatten af, selvom det var en lidt mislykket